Hvad tror du, det bliver for en kamp? Jamen altså, det bliver en svær kamp. Lindan, han er snedig i snu og kan godt fremprovokere og provokere en masse små nemme fejl. Men det gælder om at finde det rigtige spændingsniveau mod ham også, og så følge den plan, og så ture at ændre. Justere den løbende, fordi det er vigtigt mod ham, at man ikke bare spiller det samme spil igennem hele kampen. Det er han for snu til. Så det kan også hen og bliver en lille smule taktisk, men vi skal også ture og stole på Victors fysik, at den er til, at han kan gå hele vejen. Lindan har jo tidligere i turneringen her spillet mod en dansker, han spillede mod Emil Holst her i onsdags i anden runde. Kan I tage noget med for den her kamp og så give i forberedelsen til Victor? Nej, men altså, jeg ved ikke, om vi, altså, Victor og Emil spiller vidt forskelligt, men vi kan selvfølgelig kigge en lille smule på, hvordan spiller Lindan i den her hal, men det ændrer egentlig ikke, hvordan vores udgangspunkt er. Vi får analyseret lidt på nogle flere kampe mellem Victor og Lindan, og så må vi satse på, at vi finder den rette plan frem, og så må vi se, hvad det bliver til. Det kan også være noget helt andet spil, eller det bliver noget helt andet spil, end det Victor spiller mod Chenlong i dag, fordi det tillader Lindan ikke helt. Han er taktisk bedre. Tak skal du have.